Så er der et nyt nummer i vores nyhedsbrev. Og siden sidst, der har der jo været kommunalvalg. Og i den forbindelse, så afholdt vi sammen med skolebestyrelserne i Nord og Syd, og FOA og BUPL, et valgmøde, som var rigtig godt besøgt, og som vi var rigtig tilfredse med. Vi har også i forbindelse med valget haft inviteret alle de opstillede partier til et møde her på kredsen, og det har de fleste partier heldigvis takket ja til. Og det synes jeg, der er kommet nogle rigtig gode snakke ud af, og vi føler selv, at vi har fået kvalificeret en viden om skolerne, som politikerne nu kan gå ud og arbejde videre med. Med valget, der er der jo også kommet faktisk en del nye medlemmer og en ny formand for børne- og uddannelsesudvalget. Og formanden, det er så blevet Søren Witt. Og vi glæder os til samarbejdet med både ham og med de nye medlemmer af børne- og uddannelsesudvalget i de næste 4 år. I samme åndedrag, så kan jeg så nævne, at der har været en del skriverier i Nordvestnyt, og de er faldet en del lærere for brystet, og vi har fået en del henvendelser på det her på kredsen. Og vi har derfor haft inviteret og holdt møde med de involverede, og der har vi appelleret til, at man fremadrettet omtaler lærerne og medarbejderne på en respektfuld måde, så der er grobund for et konstruktivt samarbejde. Nu er så også evalueringen af skolestrukturen afsluttet, og nu er det op til det siddende børne- og uddannelsesudvalg og indstille til administrationen, hvad der skal sendes i høring, jævnfør den tidligere besluttede procesplan. Når høringsfasen den slutter i februar, så er det op til det nye børne- og uddannelsesudvalg og indstille til byrådet, om der skal ske justeringer eller ændringer, og i givet fald hvilke. Der har været en del skriverier i Nordvestnyt, omkring det, der er fremkommet i evalueringen, og som jeg også har citeret for i avisen, så er der mange forskellige rettede svar. Men der er én tydelig tendens, og det er, at lærerne de mangler og ønsker tydelig tilstedeværende kompetent faglig ledelse. Og vi her i kredsen, vi anser faktisk ikke, at det er vores opgave at komme med løsningsforslag. Det mener vi er en politisk opgave. Men vi vil naturligvis meget gerne være med til at kvalificere processen og sikre, at medlemmerne bliver hørt, og at man den her gang lytter til de høringssvar, der kommer ind. Det vil sandsynligvis ikke være muligt at lave en løsning, som tilgodeser alles ønsker, men vi kunne ønske, at man dengang besluttede noget, der dog tilgodeså en bred midtergruppe, og ikke som sidst, hvor at man lavede en model, der var ingen, der havde anbefalet. Samtidig så har vi også et ønske om, at man gennem hele processen under høringen i beslutningsfasen og i en eventuel implementeringsfase sikrer medarbejderne medbestemmelse og medinddragelse og tid til processen, og at man anerkender, at ting tager tid. Og det har vi så faktisk også budt ind med et forslag til, både på politisk niveau og til fagcenteret. Vi er også godt i gang med OK18. Og som I måske har læst i folkeskolen, så var Anders Bondo og de øvrige forhandlere for lærerne til et første møde i mandags med KL og deres forhandlere. Det er sandsynligvis sket på baggrund af et brev, som nogle af de øvrige faglige organisationsformænd har sendt til KL, hvor de skriver, at de forventer, at der bliver optaget frie og reelle, færre forhandlinger med organisationerne på undervisningsområdet med henblik på at kunne indgå en aftale om arbejdstid. Det kommer vi sandsynligvis til at høre mere om. Og her i kredsen, der gør vi følgende for at orientere medlemmerne, altså jer, om forhandlingerne. Den 22. januar, skriver jeg det af øret, den 22. januar, der afholder vi sammen med Kalundborg og Holbæk Lærerkredse et medlemsmøde i Svindinge på Svindingeskolen, som nu vist hedder Katrinedalsskolen, hvor at Anders Bondo kommer og orienterer omkring OK18. Derforuden så deltager kredsen i faglige klubmøder rundt på alle afdelinger i løbet af januar og februar, og så har vi forsøgt noget nyt. Vi prøver at komme på besøg på 4 afdelinger her i løbet af januar måned, fredag eftermiddag. Og det bliver på Grundtvigsvej og Højby, Asnæs og Hørve. Og der kommer en plan ud også, hvor der står, hvilke dage vi er hvor og hvornår. Det gør vi, altså formålet det er at øge informationen om forhandlingerne og hjælp til jer på de enkelte afdelinger.
med at brede den information ud. Alle de er selvfølgelig velkomne til at komme til de møder, vi kommer til der. Så afholder kredsen selvfølgelig også løbende TR-møder i løbet af forhandlingsperioden, og eventuelt også med deltagelse af et af hovedstyrelsesmedlemmerne, så TR'erne er bedst muligt klædt på til at orientere jer også. Så vil jeg lige gøre lidt reklame for vores Facebook-side. Vi kom på Facebook, så find os og like os inde på siden. Vi hedder Odshaget Lærkreds, kreds 51, og der er også måske en lille julekonkurrence. Så her i nyhedsbrevet, der er også lagt en video op af, hvordan man går ind på Lærerforeningens hjemmeside og opdaterer sine oplysninger inde på min side. Hvis man tænker, det ved jeg ikke lige, hvordan man gør, så kan man se Lars' lille video, hvor han meget udførligt viser, hvordan det er, man gør det. Og det er lidt rart, at vi har jeres helt aktuelle opdaterede mailadresser, eksempelvis. Så brug lige 3 minutter på det. Så sender vi også en lille bitte undersøgelse ud til jer om vores generalforsamling, om form og tidspunkt og sted og så videre. Det tager højst 2 minutter at undersøge. Vi vil gerne vide lidt mere for, hvordan vi kan tilgodese flest mulige i vores generalforsamling, som kommer til at ligge i marts. Så brug lige de 2 minutter på at gå ind og svare, så vi er lidt bedre rustet til at afholde en generalforsamling, som I ønsker det. Og så har kredsen også fået nyt telefonnummer. Det står på hjemmesiden, men hvis nu at du har det i dine telefons kontakter, så er det måske en god idé lige at få det byttet ud, og det er altså 93 30 51 51. Det var vist alt for nu. Jeg vil ønske jer alle sammen en rigtig god juleferie, når I når dertil, og et godt nytår og en velfortjent ferie. Så vi ses til januar.